Den katolske kirke havde skattelignende afgifter. De hed tiende. Her skulle folk betale en tiendedel af deres indkomst og deres afgrøder, som gik til kirken. I middelalderen fordelte man pengene lige mellem sognepræsten, sognekirken og bispen. Dengang talte man om værdigt og uværdigt trængende. Det var ikke de værdigt trængendes egen skyld, at de var fattige, og derfor havde de ret til at tigge og modtage hjælp. De værdige var dem, der var nøgne, syge, sultne, fængslede, døde og fremmede rejsende på religiøse rejser. De uværdige var de dovne, fremmede og fordrukne, som selv var skyld i deres egen fattigdom. Det minder om i dag, hvor man stadig snakker om, hvem der har ret til f.eks. bistandshjælp og sygehjælp. I den katolske kirke betalte de rige almisser for at få et bedre forhold til Gud. Det var penge, man betalte i kirken, som blandt andet gik til præsten og til klostrene. Klostrene lavede understøttende eller nødhjælpsarbejde, som blev betalt af almisser og givet til værdigt trængende. Dengang var kirken og klostrene meget tættere på befolkningen end kongemagten, som styrede landet. Kirken havde meget mere at gøre med befolkningen i deres dagligdag. Så kom reformationen. Reformationen var overgangen fra katolsk kirke til protestantisk kirke. I den protestantiske kirke var der fokus på relationen mellem individet og Gud. Hierarkierne og kirkens storhed forsvandt, og religionerne blev en meget mere personlig ting. Det var ikke så formaliseret, og man betalte ikke så mange penge til kirken. Almissen forsvandt efter reformationen. Man havde heller ikke længere en pave. Alle de penge, som den katolske kirke havde haft, gik til kongen. Men han overtog ikke velfærdsarbejde, som klostrene havde stået for. For at kongen kunne få flere penge, kom folkesundhed i fokus. En sundere befolkning kunne arbejde mere og dermed betale mere til kongen. Blandt andet begyndte man at uddanne jordmødre for at forebygge børnedødelighed og at mødrene døde under fødslen. Der opstod nogle idealer, som lød, at man havde ret til et godt liv, og derfor blev det kongens og statsmagtens pligt at sørge for sit folks velfærd. Man lavede fattiggård og fattighjælp, og hvis man modtog dette eller boede på en fattiggård, fik man frataget alle rettigheder.